Det her indslag er sponsoreret af Ready to Clean. Fysisk så er jeg nogenlunde ovenpå igen. Jeg kommer ikke til at slippe for, at det kommer til at gøre lidt ondt, men det er måske det, der skal til i de her kampe. Jeg er der, hvor det ikke kommer til at hæmme mig, hvor jeg godt kan leve med den lille smerte, det nu bliver. Det er ikke så slemt, så det, jeg er 100%. Og så skal vi til Helsingør igen for tredje gang i den her sæson. Hvad har du egentlig sådan erfaringer med dem? Hvad tænker du om de her opgør? Jamen altså, jeg håber, at banen er blevet bedre. Det kunne den, eller kan den vel næsten ikke undgå blevet, siden vi var der sidst. Det har jeg også hørt, den er. Den er nok stadigvæk ikke særlig god. Så jeg går ikke ud fra, at det bliver en særlig velspillet fodboldkamp heller, den her. Og det er selvfølgelig både med banen sikkert, men også kampens vigtighed at gøre det. Det bliver nok måske lidt nervøst, især i starten. Så det bliver en helt lige kamp, ligesom de andre, vi har spillet derovre. Så det er med at være helt skarpe, og så få scoret et mål eller to, som kunne være rigtig afgørende. Og derfra har også fået et godt resultat. Fordi så er jeg overbevist om, at vi kan køre den hjem på hjemmebane. Det føler jeg mig overbevist om. Det tror jeg på, at vi kan. Men det kræver et godt udgangspunkt, og det skal vi have i morgen. Om det så er et uafgjort eller en sejr, det må vi så se på. Men vi skal levere en god indsats og få et godt resultat. Når jeg hører andre vurdere det her dobbeltopgør, så er de meget inde på, at Helsingør måske har en fordel med, at de måske mere mentalt har været indstillet på i lang tid at skulle ud i de her kampe. Hvordan er vi sådan mentalt kørende? Jamen, selvfølgelig har vi skulle sluge de her forskellige nederlag, og specielt det sidste var tungt, at vi ikke, kom positivt ud af kampen mod Lyngby. Det har vi selvfølgelig lige skulle videre fra, men jeg synes, altså, vi virker ovenpå, som jeg har sagt flere gange før, at vi er mange, der har været vant til at spille om at enten blive op eller rykke op for første division. Det er vi mange, der har prøvet. Så giver det sig selv, at det er anderledes at skulle spille de her knald- eller faldkampe. Det giver jo lidt ekstra nerve og lidt ekstra spænding. Men ellers så synes jeg, vi er fint rustet til det. Altså, jeg synes, vi har spillet nogle helt lige kampe mod Helsingør derovre, og jeg synes, vi har været bedst på hjemmebane. Også selvom vi tabte den ene, der synes jeg, vi var klart bedst. Tre fejl ved deres mål, og det er en helt sindssyg kamp, men der, jeg synes, vi har været bedst her på hjemmebane. Så er det helt lige i Helsingør, og det må vi jo så se, om vi ikke kan få det tippet over på vores halvdel. Jeg synes, vi virker klar. Vi er ved godt mod. Der er mange friske spillere, så det skal nok blive godt.